Jeg læser fysik, fordi jeg så alt for meget science fiction, da jeg var lille. Jeg tror bare, jeg generelt er meget nysgerrig. For mig der var fysik det mest fundamentale, man overhovedet kunne spørge om. Altså, hvorfor hænger universet sammen på en eller anden bestemt måde? Jeg elsker fysik, fordi jeg kan bruge det til alting. Altså, jeg kan bruge det til alt. Alt. Der findes måske en typisk fysikstuderende. Vi er nok lidt mere nørdede end de fleste. Det er vi nok. Så det er alle mulige forskellige metaller. Det her det er blybrikker, så der sidder en rimelig farlig radioaktiv kilde derinde. Det ligner sådan helt noget sådan ud af Star Wars nærmest. Jeg ved ikke, hvad der sker, hvis jeg drejer på det. Men der er alle mulige amplifiers og en Faraday-kop. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Ja, dør jeg ikke, hvis jeg går ud. Okay, fedt nok. Hvis den der røde lampe den lyser, så vil vi nok dø, hvis vi gik hen. Man laver sådan nogle rigtig høje energipartikler. Er vil rigtig, rigtig have rigtig høj energi, så derfor der har vi det her kæmpe monstrum til at lave dem. Det er nemt at finde dem, hvis du nævner noget med fysik, fordi så plapper de uafbrudt i et par timer. Men ellers så, altså vi er jo også mangfoldige på en eller anden måde. Altså det er et meget afslappet miljø, og vi har kaffeklubber, og det er mega chill, og jeg synes det er mega fedt. Altså der er ikke nogen, der dømmer hinanden meget, synes jeg ikke. Altså en gang imellem kan godt være sådan lidt, what the fuck. Der er jo mange folk med måske lidt spøj, der er måske lidt spøjs, eller god måde at sige det på. Måske meget nørdet passioneret om et emne, men det var sådan noget, du hurtigt lærte, at det var der plads til. Det er ikke noget, hvor man har noget ondt imod nogen, og jeg synes, der er plads til alle, og det er nok også det, der synes, der er fedt. Det er, at det ikke er et særligt ekskluderende sted at være. Altså virkelig forskellige personligheder, man møder på fysik, og jeg synes, det er virkelig dejligt, at man ikke bare kommer derhen, og så er alle folk bare sådan den samme person. Det kunne man virkelig godt være bange for. Man har et rigtig godt sammenhold på studiet, og det er rigtig hyggeligt også, at vi laver rigtig mange ting uden for studiet også, og mødes rigtig tit. Altså, der er mange, der heller ikke møder op i fredagsbarne, eller møder op på togkammeret, eller lignende aktiviteter. Men det betyder ikke, at der ikke er et socialt sammenhold. Man kan sagtens finde andre måder at være social på, og også bare den her idé med at have nogen, man sidder og læser op sammen med til en eksamen, for eksempel. Jeg tænker, når du har siddet og bandet og svoglet over en eksamen sammen 40 timer i streg på Fysbib, så kommer I altid til at være venner sammen. Det er folk, jeg føler, at jeg hører hjemme iblandt. Det her er nogen, jeg virkelig gerne bare vil bruge tid sammen med. Jeg synes helt klart, at jeg har fået venner for livet. Jeg forventer i hvert fald, at jeg skal med til alle deres bryllupper. Så det så må man se, hvad de selv synes. Men helt klart, det er virkelig nogle mennesker, der skal eddermere meget til, før jeg slipper dem. Altså, det må jeg sige.